Niels? Niels? Ja? Jeg skal have den bog tilbage, som du har lånt, og jeg tror, den ligger et eller andet sted i alt dit kaos. Så du må gerne være sød og rydde op. Ja, okay, mor. Skal nok. Niels, det må meget gerne være nu. Ja, ja, mor. Vi var så gode til det, og jeg kan prøve at vise dig, prøv at se. Nej, mor. Nej, gå nu ud, mor. Ja, okay. Men tak, fordi du fandt min bog og får lige ryddet op. Ja, hej. Må jeg komme ind? Ja, hvad er det, Kasper? Nå, husk, at vi skal spille fodbold her om 10 minutter. 10 minutter? Ja. Ah, okay.